I dag smager vi Red Bull æble ingefær smag. Og pludselig stod du der. Og jeg ved ikke, hvad det var, der gjorde det. Men jeg følte mig tiltrukket. Og der vidste jeg med ét, at jeg måtte have dig. Jeg er ikke klar. Du går for hurtigt frem, baby. Det er ikke vinter endnu. En æble ingefær smag hører så måske kun til om vinteren. Er det det, du siger? Skal vi finde ud af det? Jeg ved ikke, om jeg kan. Tag dig sammen. Du kan godt. Ja, jeg kan godt. Jeg kan slet ikke holde til det mere. Det er ulideligt. Æblen starter som rosen, men ingefær slutter som tornene. Et besøg, jeg ikke helt kan gøre mig afklaret med. Hvad skal vi stille op med dig? Det var ikke helt som jeg troede, men alligevel tilfredsstillende. Det er ok. Jeg kan ikke love noget, men måske en skønne dag vil vi ses af dig igen.